Lige når vi kommer herop, så sætter vi lige, så gør vi lige sådan, du får sat spawn location her. Ja. Og så, så tager vi, Thank you. Ja, vi skal nok bare tage dit fly egentlig. Det er nok nemmere, tror jeg. For der ved jeg, der er stole, ekstra stole lige, hvor jeg kan sidde ned. Så kan du, så kan jeg lige prøve at altså, fortælle, hvordan lortet virker, så kan du prøve at flyve og sådan noget. Ja. Lad det kende. Det går alt for hurtigt, der. Så helvede. Den kan ikke bremse, den her. Det er helt vildt.